var låg och tänkte på att jag önskar att jag hade känt dig när du var typ 5. Jag hade velat ha det här och bara titta på det. Jag tror nok, du har været en skræmmende gammel tante. Du smiler på en anderledes måde. Men jag fick ju så här... Jag vet inte, värsta känslan typ. Jättekonstigt. Alltså fast bra, men... Det går inte att förklara. Du er så sådan, du er så filosofisk her. Jag vet. Arbejder du egentlig hjemmefra i dag? Jeg får nemlig en pakke leveret til døren, så det går dejligt, hvis du får tage imod den. Ja, visst. Vad är det för något? Et kilo lær. Va? Vadå för lera? Jamen, jeg har tænkt på, at det er tid til at starte med at skulpturere igen. Ja, vad kul. Alltså, keramik. Det är jättefint. Altså, keramik. Skulpturere igen. Hej skat. Jeg har lavet noget morgenmad til os. Hvad gør du for noget? Altså, jeg må sige til dig, det er så godt lige nu. Altså, jeg er kommet ind i et flow, som jeg ikke har været i før. Altså, jeg kan huske sidste gang, der stoppede jeg ud. Så det er også så lad os sige, så vil jeg få noget nyt meget omkring det. Altså, jeg har lige brug for det, skat. Skat? Jeg elsker dig. Okej. Keramik, det är fint. When you order with Bring, we deliver to your home. I have walked for so many miles. Actually, right to your door. I finally found my dream come Or outside your door. in my sleep. I've seen this winding road fly with big dreams. Hej älskling. Hej. Du, vet du en sak? Det där paketet, det kom aldrig. Det var jättekonstigt för att jag var här hela tiden. Jo, den kom. Vad bra. And if you're not home, we deliver to your nearest pickup point. Bring delivers to Hugo, even though Sarah doesn't like it. Den kom. I have been walking in circles all this time. Start med at skulpturere igen. Start med at I could never Det er en slags former for lær, der er kommet ind. Der kommer en pakke med lærte. Oj. me home. Ja. Godmorgen, skat. Der kommer endnu en pakke med lærte. Jeg får nemlig en pakke leveret til døren. Jag är inte hemma imorgon. Var der lidt pakker her? That's my